Hej, jeg hedder Martin. Jeg skal fortælle lidt om mig selv, og jeg kan starte med at fortælle, at jeg er 41 år. Jeg bor i Frederikshavn. Der er jeg født og opvokset. Jeg bor lige nu sammen med min kæreste. Vi har snart været sammen i 5 år. Jeg har været 17 år i forsvaret, søværnet mere specifikt. Og jeg har altid haft en interesse i teater og film og skuespil. Så søværnet var aldrig rigtig helt den rigtige vej for mig. Men det var den vej, jeg tog alligevel. Nu vil jeg gerne prøve noget andet. Og nu vil jeg gerne prøve noget, hvor jeg virkelig føler, at jeg har en interesse, og jeg brænder for det. At komme ind og få lov at lære nogle redskaber, som jeg føler, jeg groft mangler for at komme ud og komme til at lave noget. Og det føler jeg kan få på skolen. Jeg føler, at jeg måske kan få et netværk, lære nogle mennesker at kende, som deler mine interesser og deler mine synspunkter måske på mange områder. Det kan godt være svært at finde det blandt sine egne kammerater, som måske har nogle andre synspunkter, eller måske ikke går lige så dybt i deres analyse af film og serier og tv og hvad de ellers ser af ting. Af færdigheder, der har jeg nok ikke den store erfaring som sådan. Jeg har lavet en film tilbage, da jeg var en lille dreng, der hed Strandvaskeren, og jeg har lavet teater og drama som fag på efterskolen. Udover det, så har jeg været på Skuespillerakademiet i København. Noget, som var en rigtig fed oplevelse, og noget, som satte noget i gang i mig, som jeg lod brænde ud igen, desværre. Men jeg er klar til at give det en chance igen, og jeg vil rigtig gerne ind og starte den her uddannelse, og vise, hvad jeg kan, og med ikke andet for mig selv i hvert fald. Så jeg håber, I kan bruge nogle af de her informationer og sådan noget, og